Så. Vi skal hen til Valentino nu. Og så er der mælk på boks. Og det bliver bare sådan en... Nej, vi behøver ikke til lige så. Det bliver sådan en lille mini-vlog. Så kan vi se noget. Skal du have en? Ja, 2 eller 3. Så kan jeg lige gemme nogle af dem. Så kan jeg gemme 2 af dem til, når det er, vi rider. Ja. Så. Og så Valentino. Han klør sig, eller også er der kakkers, som klør sig. Og så smører vi det med sådan noget creme, fordi at, han har fået udslæt der. Så ja. Så vi har lige fundet et rådyr. Helt andet. Så. Hvor er det fint. Nu er jeg så kommet op på Valentino. Hvad er der, mor? Så nu er vi egentlig bare sådan i gang med at sætte ham lidt varm. Så ja. Og så kan du sætte ham i galop. Du må gerne sætte ham i galop.